OB imod FC Midtjylland. Spørgsmålet er så, om Pušić er blevet sat på plads i det interne hierarki, eller han stadigvæk får lov at sparke et eventuelt straffespark. Men i hvert fald OB mod Midtjylland. Ja, altså jeg tror ikke, Pušić får lov at sparke et straffespark, fordi så er Jakob Poulsens autoritet som anfører vist på et lille sted. Det tror jeg simpelthen ikke sker. Den er til gengæld svær at greje, den her. Jeg vil starte med at sige, hvor skuffet jeg er over OB's manglende konstans. For der er ingen tvivl om, at det potentiale, der er i det hold, er kæmpestort. Men kun én sejr, og så tre nederlag i træk i Superligaen i sæsonen her. Og kun lavet tre mål på hjemmebane i deres fire kampe på Fyn i sæsonen. Altså, der er så meget mere i det hold, end det de viser. Og jeg vil bare sige, Midtjylland, ja, det har været ujævnt, men de kan trods alt lave mål. Og så vandt de to, og så spillede de egentlig uafgjort med OB i de indbyrdes opgør i sidste sæson. Så de ting lagt sammen gør, at jeg har fidus til FC Midtjylland, men vi skal i gang i kattelem, der hedder Draw No Bet. Jeg har kigget på, hvordan det kommer til at gå i de første 45 minutter. Vi så et OB-hold, der holdt stand inde i parken mod FC København, der selvfølgelig havde en portokamp i tankerne. Det havde jeg ikke været i tvivl om, men jeg tror godt, at OB de vil gerne have lidt styr på det, sådan i de bæreste galeder, så må vi se, hvad der sker frem af banen. Så et pausekryds, eller måske gå ind i skridtet endnu videre og spille 0-1 for det første 45, det er spillet her for mig. Meget forsigtigt. Det er et svær kamp. Hvis du går ud af Katalem, så vinder jeg, fordi jeg går den stik modsatte vej. Godt nok har Midtjylland nogenlunde styr på OB. De sidste 10 indbyrdes opgør ligger 3 OB-sejre, 2 og gjort 5 Midtjylland-sejre. Men OB har altså ikke tabt til FCM hjemme siden 2013. Og det der med, at de sloges godt mod et FCK-hold, og så, hvor meget koncentration var der med hensyn til Porto-kampen og alt det der. Jeg synes stadigvæk, at odds, det er så højt på en halvgradering, at jeg godt kan forsvare at spille den, så halvgradering på OB, de taber i hvert fald ikke. Et kryds over fra Pers side, og jeg skal bare have dem til at tage det roligt i de første 45, så må vi se, om sagt, for lidt penge tilbage. Det er i hvert fald spillet her for os, når OB møder Midtjylland.